velkommen til Ghost News. I dag skal vi kigge på lidt nyheder inden for ghostsamling.dk. En af de nyheder, som I sikkert ved, er, at vi har fået en ny sponsor. Vores nye sponsor er skiftsel.dk, og skiftsel.dk har valgt at gå ind og sponsorere os, og det er vi naturligvis glade for. Og derfor håber vi meget på jeres opbakning om, at I vil gå ind på deres Facebook-side og like dem, så I kan få en masse sindssygt gode tilbud derfra. Nu da vi er ved vores sponsor, jamen så har vi også en anden nyhed omkring det. Og det er i samarbejde med vores sponsor, jamen der har vi simpelthen lavet en konkurrence. Billedet her kan du dele på Facebook, og så like ghosthunting.dk, og så er du med i konkurrencen om at vinde en af de her super fede kniveblokke med 5 knive. Og det er selvfølgelig i samarbejde med vores sponsor skiftsel.dk. En anden nyhed er her i ghosthunting.dk, at vi i samarbejde med DR3 har været med til at lave deres pauseskærm DR3 om natten. Ligesom på Ramazan, hvor man kan se de her personer sove, jamen der har DR3 faktisk lavet et modsvarende program, hvor man kan følge nogle mennesker, der arbejder om natten. Der havde vi så haft den her enestående mulighed for at få et kamera på hovedet, og de filmede så også i 2 timer på en undersøgelse. Så hvis du mangler noget at lave om natten, eller du bare ikke kan sove, jamen så kan du altid gå over på DR3 og så følge os på et af vores hånds og se, hvordan sådan noget det foregår. En anden nyhed i ghosthunting.dk er, at vi blandt andet tilbyder sms-service nu. Sms-service har vi lavet simpelthen for, at du får en sms, når vi lægger nye undersøgelser ud. Du kan gå ind på vores hjemmeside op under kontakt, og så finde sms-service-punktet der. Når du tilmelder dig, jamen, så vil du få sms'er, når vi lægger nye undersøgelser ud, laver live-events, eller hvis der nu skulle komme nogle helt andre særlige nyheder, som vi gerne vil dele med dig, og du gerne vil have dem med det samme, jamen så tilmeld dig sms-service, så får du dem i hvert fald, inden du læser dem på Facebook. En lidt sørgelig nyhed i ghosthunting.dk er, at vi blandt andet har måttet sige farvel til vores researcher, Lind. Lind har valgt at stoppe i ghosthunting.dk simpelthen på grund af manglende tid. Men vi i ghosthunting.dk ønsker hende naturligvis held og lykke på vejen frem, og håber naturligvis, at vi ser noget til hende igen på et senere tidspunkt. Og nu til virkelig breaking news. Den breaking news i dag er simpelthen, at vi kan offentliggøre, at vi faktisk er i gang med at optage noget mere spøgelseshjerne. Vi har lige i dag fået godt lys til at faktisk må offentliggøre det. Og vi har været i gang i et stykke tid, men selvfølgelig kan vi ikke oplyse noget om, hvor vi har været og hvad vi laver osv. osv. Men i hvert fald kan du glæde dig til, at der kommer mere spøgelseshjerne i 2014, i foråret 2014 nærmere betegnet. Nøjagtig dato har vi ikke, men det skal vi nok holde opdateret med. Så vi håber naturligvis på jeres støtte igen til at se spøgelseshjerne, og vi håber naturligvis, at I glæder jer til at se det. Til sidst har vi egentlig kun i ghosthunting.dk at sige tusind tak for jeres støtte. Tusind tak for alt jeres likes og jeres kommentarer osv. Det er super, super fedt at se, at I stadigvæk holder ved, og I glæder jer til at se nogle nye undersøgelser og noget. Og vi skal nok prøve på at følge med efterspørgselen på det, i hvert fald. Men igen, tusind tak, fordi I så med, og fortsat god aften.